Halløj, og velkommen til. Det er sgu lidt tid, siden jeg har sagt det her. Jeg har holdt en lille pause, og det kommer nok også til at fortsætte med. Jeg har ikke været så meget optagningshumør her for det sidste. Jeg har mange ting kørt omkring hovedet. Op i hovedet. Jeg skal snart til at flytte. Ikke snart, der går lige en måneds tid. 2 måneder måske, så skal jeg til det. Så jeg kommer ikke til, jeg stopper ikke med YouTube, men jeg kommer til at skrue rigtig, rigtig meget ned for det. Så det kan være, at kommer en video i ugen måske fremover, eller noget i den stil. Og på sigt kan det være, at det bliver mindre, eller efter hvor travlt jeg får med skolen og sådan ting. Så jeg så blandt andet heller ikke ventet i går. Jeg har ikke rigtig lyst til at spille Fortnite heller her på det sidste. Jeg har spillet noget CS og alt muligt andet. Så jeg så ikke i ventet, men jeg tænkte, jeg kunne godt lige kigge på det nye Battle Pass og sådan ting. Og så må jeg kommer nok ikke til at spille i dag, men så må jeg spille ind i de kommende dage, og så må jeg klippe det sammen til en lille video, hvor jeg ser på de forskellige ting. Jeg har læst, at det kommer til at være en lang sæson, så der er ikke noget rush på den måde. I don't know. Der Battle Pass, der var sådan en lille video til start, men jeg kom til at skip. Den fik jeg set. Og jeg har ikke en webcam på, det magter jeg heller ikke lige. I må lige leve med det, sådan som det er. Og så må folk se med stadigvæk, den har lyst til at se en video en gang imellem. Og hvis I ikke har det, så er det helt okay. Jeg forstår det godt. Men vi kigger lige på Battle Passet her. Og det første skin, det er noget, jeg troede, der ville være et Switch skin. Det var lige længe, det skin her nemlig. Og fordi det med de blå og røde farver, og også backbling her, som man kan se her. Mange troede, det var noget, der ville komme til Nintendo Switch. Sådan en exclusive skin. Det er vel okay, I guess. Pickaxes, der matcher til, det ligner virkelig sådan noget Switch noget. Og se, når man står her. Noget musik. Ganske fint også, tror jeg. V-Box kan man altid bruge. Ham har man set. Det virker som en sjov idé igen. Det med, at man, altså sidste sæson var det en pickaxe, man kan lave op, sådan samle ind til. Nu kan man vist lave lidt sit eget skin med ham her, hvilket er mega meget nice. Så må vi også lige kigge lidt på. Så noget mere, noget pickaxes, noget backblings. Selfie mode, yes. Et meget base. Nå, okay, så er det rød på den ene. Okay. Det passer til hende der selvfølgelig. Og så er der en hvid style til hende også. Vi havde en kjole på den første. Nej, det havde hun ikke. Okay, super. Der er ikke rigtig andet her, der er spændende at kigge på. En glider. Så kan jeg tage armen af ham der skinnet der. Det er løgn. Build in emote, I guess. Kom her. Okay, det er faktisk meget sjovt. Rap igen. Jeg synes, det er træls at se rap på den her. Jeg kan bedre lidt engang, man kunne se det på skaren for eksempel. Der kunne man nemmere sådan se det. Uden alle de der streger i og sådan noget. Eller en del af rap. Men jeg synes bare, den er mere clean at se på skaren og pumpen og sådan noget, end det på de nye våben. Så er et Adira skin. Undervejen også meget clean, I guess. Nu en build, en emote eller sådan noget. Altså alle de der emotes, der er begyndt at komme i Battle Pass. Der er ikke rigtig mange danse mere. Det er altid sådan noget der. Det synes jeg er lidt ærgerligt. Så er der en Dragon Rider glider. Okay. Jeg ved, hvor man står på den der. Eller sådan noget, det må man næsten gøre. Et backbling. Den kommer rigtig mange til at bruge, det kan jeg allerede fornemme mig. En style til. Jeg kan jo ikke se stylen. Det er den samme. Det viser bare normalt. Nå, nu skifter den. Okay, super. Ja. Det er faktisk okay skin den der. Så der er to be honest. To be honest. Eller der stod styk. TBH. Ja, lad nu være. Jeg vil se, hvad der stod på hendes hår. Jo. TBH. TBH. Ja, okay. Super. Så er der ham her. Ja. Et kedeligt måske. Der er en kappe til, hvis det var noget. Ja. Nej, jeg skal ikke købe ting. Et svær, ja, og en glider, og et backbling, I guess. Den er meget clean, den kan jeg godt lide. Igen, en emote, som også virker som sådan noget. Det er ikke en dans. Det er lidt ærgerligt. Et rap. Så er der ham her. Malik. Ja. Ganske fint. Hvad fanden skal det her forestille? Nå, er det ham her? Han er style til ham der. Det er jo den. Den er godt nok grim. Okay, super. Igen, en emote. Som er copyright striket. Der er copyright på, så kan jeg køre. Super fedt. Så indtil videre, der elsker emotesne, det vil jeg sige.
en style til pickaxen og noget rap igen. Ja. Så der er hende her. Sabina. Ja. Det ligner Ariana Grande, sådan ansigtet på en eller anden måde. Endnu et svær. Endnu en emote, som også bare heller ikke er en dans. Ja. Så Burning Ember. Ja, okay. Og en style til hende der, hvor hun... Ja, okay. Jeg skal ikke noget her, eller? Okay, nej. Og musik. Og backbling. Ja, yeah, og så Darth Vader igen er det der med 1000, det er sådan noget... Altså, jeg har ikke set Star Wars. Men hvis man ser Star Wars, så er det sikkert mega fedt. Men... Ellers så er det sådan lidt... Okay, jeg, det kan jeg godt kende, det der. Det har jeg hørt før. Han har en pickaxe. Sickle of the Empire. Og en rigtig grim backbling. Og et rap. Ja! Yeah. Og der er sådan noget af med det. Det er sikkert et land fra Star Wars også. Gået fra. Altså... Okay, den er meget nice, den er. Den fik jeg ikke set. Jeg vil sige, at battlepasset, det er bedre end sidste sæson. Jeg synes, skinsen er federe. Jeg synes, emotes og pickaxe og sådan noget, de virker lidt skuffende. Men det er måske, fordi jeg vil gerne have danse. Jeg gider ikke alle de andre ting der. Men ja, det vil jeg måske meget gerne. Indiana Jones kommer som secret skin, som det er ikke secret formidlet allerede nu. Og igen, altså... Jo, det er jo også fedt nok, men det er jo ikke et fedt skin. Altså, det ligner jo sådan noget... Det er meget, meget basic. Altså, Og der er helt sort. Nej, helt brun rap. Og et eller andet. Og en pickaxe. Og sådan noget, der... Ja, og så kommer de der bonus-style sikkert også senere. Når der er noget her allerede. Til Adira og til... Malik. Og en sort-style til ham her. Ja, og rap. Og så... Og der er kun én... Nå, det kan man ikke se nu, eller hvad? Nå, okay, det kommer noget her, som man ikke kan se nu. Og så kommer der... Ja, yeah, super style sikkert også. Ja. Så der er ham her. Ham kan... Det er faktisk spændt på. Kan man så ikke se alle sammen endnu? Okay, så kan han få sådan et hoved og sådan et hoved. Og han kan blive en tomatmand. Han kan blive... Hvad end det der, det er? En tandbørste. What the fuck er det her? Og så igen kommer der flere... Når så unlocker der sådan, sådan stille og roligt, så op 18 dage, 25 dage, tror jeg. Så kommer der stille og roligt. Og så arme også. Det kan man også så... Okay, det er faktisk meget sjovt, det skin der. Det kan jeg godt lide. Sidste sæson, jeg gik ikke rundt og samlede alle de der ting til de der pickaxe, for det var lidt ligeglad med. Jamen, nu kommer man op til at gå rundt og kigge på. Det gør der. Jeg skal bare finde nogle token omkring her. Det er faktisk meget sjovt, det skin. Det vil jeg sige. Hvad er det her? Og det er bare, han har krop. Okay, der er kun tre kroppe. Okay. Sædvæng. God idé. Det kan jeg meget godt lide. Er der andet? Så der er crew skin, jeg har fået. Det er fandme grimt. Jeg tror egentlig, det er det. Er der noget spændende? Så er det som nej. Okay, det må jeg ikke se. Super. Jeg så noget med nye våben. Som jeg går ud fra, der kommer. Der også kom ballers, kan jeg se. Man må se det på et lille skærm her, fordi jeg kan ikke... Altså... Ja. Det er ikke stort. Ja, altså... Ganske udmærket ballpass. Overall vil jeg sige. Ja. Yeah. Jeg tænker, jeg må lige uploade et eller andet. Så blev det lige en lille ballpass-video, for det har jeg gjort i alle sæsoner siden sæsonen. Jeg må nok starte med det. Det er mange sæsoner. Det var engang i chapter 1 på den tidspunkt. Så jeg tænker, jeg må hellere lige fortsætte trenden. Og så må der komme noget gameplay på et tidspunkt. Jeg kan også godt, jeg kommer til at spille lidt uden at optage, og så har jeg set noget af det nye. Ja, yeah, det er lidt sådan der. Jeg er ikke lige i optagningshumør lige for tiden. Det håber jeg da er okay. Ja, yeah. Og så må folk jo se med, når jeg har lyst til det alligevel, når der engang kommer en video, som så sagt ikke bliver så ofte. Yeah, sådan er det. Men I må stadig gerne bruge min kode. Det må man måske lige sige, det er lidt sent at sige nu, folk er måske gået. Men hvis jeg køber ballpass, og ikke har købt det, så må jeg godt bruge min kode ind i shoppen. Det støtter mig stadigvæk, og det sætter jeg stor pris på og kæmpe reklame for mig selv. Ja. Yeah. Så er det egentlig ikke andet at sige, end ja, jeg håber, I får en god sæson. Jeg kommer også til at spille, som sagt, og jeg håber også, at det bliver en god sæson. Jeg håber, at der kommer til at ske en masse ting. Det var de rigtig gode til sidste sæson. Det går battle pass var lort, men der kom nye ting hele tiden. Så kom også, og så når der kom nye ting, så kom der gamle ting tilbage. Det synes jeg, det var fedt. Så jeg kan godt lide sidste sæson. Jeg håber, at sæsonen bliver bedre endnu, men det går, det bliver svært. I don't know. Ja. Yeah. Så det er sagt, vi skal lide videoen. Mange som en like, det vil jeg stå pris på, og så må have en god dag. Ja, yeah. Bye bye.